Gentlemen, it's time for the safety demonstration. We can ask you to remove your earphones and make attention. A summary will follow in English. Mine damer og herrer, vi kører hurtigt i programmet, hvis man altid gerne vil have lov til at demonstrere lidt af vores sikkerhedsudstyr for jer. Vil I bede om at tage hovedtelefonerne af et øjeblik og lytte opmærksomt. Vi er besætningen, vi bruger for jeres sikkerhed og komfort, og derfor er det selvfølgelig også vigtigt at følge vores instruktioner. Youngs! Tonight, we sabotage my brother's gate! Yeah!